I starten blev sporvogne trukket af heste, senere blev de videreudviklet til damp- og akkumulatorsporvogne, og lidt sjældnere blev der også anvendt benzindrevne sporvogne. Endelig kom elektriske sporvogne. Nutidens sporvogne tilføres elektricitet gennem en køretråd, der oftest hænger i vejbanen over sporvognen. Elektricitet er, når elektroner river sig fri af atomkernen, og der så kommer et flow, som kaldes nettoflow. De elektriske modstande, som styrer accelerationerne i sporvognene, sidder af hensyn til luftkøling på taget. Elektriciteten i sporvognene bliver målt i volt. Volt er defineret som det elektriske potentiale over en leder med en strøm på 1 ampere, der omsætter 1 watt. Volt er en SI-enhed afledt af enhederne for energi og elektrisk ladning. Nutidens almindelige sporvognes kørehastigheder er op til 70-80 km i timen. Men i byen er hastigheden oftest 20-25 km i timen. Her er stoppested ophold medregnet. Hastighed kan vi se som en vektorstørrelse, som beskriver hvor langt og i hvilken retning et legeme flytter sig. Vi kalder også dette for fart. Hastigheden er en vektor, så helt generelt gælder, at vektor v er lig med d gange vektor r over d gange t. Her er vektor v hastighedsvektoren og vektor r stedvektoren for vores legeme i bevægelse. Dimensionen for hastighedsvektorens størrelse er længde divideret med tid, så SI-enheden for hastighedens størrelse er meter per sekund.